Barnevang har mange slags profeter, som har både briller, skæg og hår. De kan læse på deres barometer, at vort fødeland til helvede går. Vi bliver kvalt i møg og kapitalisme, om vi ikke til Makronen går. Vi skulle rebellere, lave en rigtig gammeldags revolution. Bare lad de store krepere, så vores genier kunne komme på tronen. Rotte, ræs og lort blev snart til intet gjort. Pædagogers røde vinger bærer os gennem lykkens perleport. Hvor er vi blevet liberale, finder os i alskens vrøvl og pjat. Ordet er frit for alle, selv for gale, men det trøster os dog en smule, at der endnu kan findes et par normale, som kan betale de andres dit og dat. Mølle maler stadig og maler rigtig nok, mens de store profeter galer, maler vi videre i fælles flok. Hatten er for manden, som på hverdagens slid tager fat. Tænk, hvor profeterne kom på spanden, hvis ingen mere betalte skat. Ja!